Hvor langt er der fra vandet? Hvor langt er der? Nice. Første stop på dagens mælerunde er et hus på 140 gode kvadratmeter. Det er i Boholte, og så er det et etplanshus. Næste stop på mælerrunden. Vi er kommet til Strøby. 100 kvadratmeter sommerhus tæt på vandet. Næste stop på mælerrunden. Vi er stadigvæk i Strøby. Et fantastisk sommerhus tæt på vandet. Fuld gulvvarme, luft til vand. Næste stop blev Strøby Hede, en fin ejendom på 114 kvadratmeter med en tilbygning til 2016. Næste stop på mælerrunden er en etplansvilla på 140 kvadratmeter i Slimminge. Så er vi nået til dagens sidste stop, og det er et nyere rækkehus på 104 kvadratmeter, luft til vand, gulvvarme i det hele. Kunne en af de ejendomme være noget for dig, så skynd jer og ring.